Hej YouTube, det er mig Minivike her, og jeg vil lige lave en kort video om, hvordan man installerer programmet WinRAR, som man tit bruger, når man skal installere mods til Minecraft, og ja, i det hele taget rigtig mange ting. Men når jeg er herinde på WinRARs hjemmeside, der kommer link i description nedenunder, og der skal I ikke trykke på den her download now, men I skal simpelthen hernede finde WinRAR 4.1.1 is available, og der skal I trykke på 62 bit eller 64 bit efter hvad I nu har, og det ved I nok godt selv. Det gider jeg ikke til at vise jer, hvordan I finder ud af, men jeg har 64 bit, derfor downloader jeg 64 bit WinRAR. Nu har jeg den downloadet, så jeg lukker den lige, og I får simpelthen den her .exe, og den kører I som en normal installeringsting, og I siger install, så begynder den at installere det, og det er meget nemt, og her der skal I ikke sætte nogen ting op, men bare trykke OK, og så done egentlig. Så kan I slette den her, ja, og det åbner den simpelthen, fordi det er der, hvor WinRARs mappen ligger. Men hvis I nu har et eller andet, I gerne vil zippe, som Minecraft.exe, sådan så den ikke fylder så meget. I kan se herinde, der fylder den 272 kilobyte. Det er ikke særlig meget, men det fylder, og hvis I gerne vil have den til at fylde mindre, hvis I skal have den ud på en hjemmeside eller et eller andet, så kan I højreklikke på den og sige add to archive, eller hvad det nu hedder, og sige zip-fil, og sige OK. Så har den lavet en zip-fil, og hvis I siger egenskab på den, så vil den kun fylde 135 kilobyte. Det er næsten halvdelen af, hvad den her fyldte. Og derfor er det rigtig smart. Og det kan I bruge til mange ting, hvis I skal have tingene ud på hjemmesider og alt sådan noget. Men det var alt fra mig. Husk at like og subscribe. Ses i min næste video.